Tak fordi du valgte ODA-Quick hurtig HIV-1 og 2 antistoftest. Denne video vil vise den korrekte måde at bruge testerne for de bedste resultater. Når du udfører denne test, skal det trin følges nøje. Da ingen test er fejlfri, er det bedst at bekræfte testresultaterne ved hjælp af en licenseret medicinsk testfacilitet. Før testningen sikrer betjenten ikke har fået noget at spise, drikke eller har tygget tyggegummi i mindst 15 minutter. Vent mindst 30 minutter, hvis betjenten har brugt mundhygiejne. Trin 1. Gør testen klar. Lad den person, der skal testes, åbne pakken og fjerne testenheden af pakken. Lad ikke personen røre overfladen af testen. Kontroller en fugtabsorberende pakke er inkluderet inde i testpakken. Hvis den pakke ikke findes, venligst kasser enheden og få en ny testpakke. Pakken bruges ikke i testprocessen og skal kasseres. Lad patienten placere pladen over tænderne mod den ydre gummi og tør forsigtigt omkring den ydre gummi ved hjælp af pladen. Du må ikke tillade betjenten at rense ganen, indersiden af kinden eller tungen. Begge sider af pladen kan indvindes under denne proces. Trin 2. Udfør testen. Sæt pladen af testen hele vejen ind i hætteglasset. Kontroller, at pladen rører bunden af hætteglasset. Testens vindue skal vende mod dig selv. Begynd nedtælling. Du må ikke fjerne testen fra hætteglasset, mens testen kører. Pink væske vil gradvist dukke op i testens vindue. Den lyserøde væske forsvinder gradvist efterhånden, som testen udvikler sig. Læs resultaterne efter 20 minutter og dog ikke mere end 40 minutter. Det er vigtigt, at du læser resultaterne i den angivne sted. Efter 20 minutter se resultatet i testens vindue. En rød-lilla linje ved siden af trekanten mærket C og ingen linje ved siden af trekanten mærket T angiver en negativ test. Negativ test betyder, at HIV-1 og HIV-2 antistoffer ikke er blevet påvist i testprøven. Hvis der har været betændelse i blodet, og den person testes negativ for HIV, bør testen gentages efter 90 dage. En rød-lilla linje ved siden af trekanten mærket C og en linje ved siden af trekanten mærket T, to separate linjer, indikerer en positiv test. Positiv test indikerer, at HIV-1 og eller HIV-2 antistoffer blev fundet i testprøven. Du bør besøge en klinik eller se en læge for yderligere undersøgelser. Det er meget nødvendigt, at et positivt testresultat bliver efterfulgt af en PCR-test udført af en læge eller klinik for at bekræfte, hvis du er HIV-positiv. Hvis der ikke er nogen linjer eller resultater, er svære at læse, er testen ugyldig. Du bør teste igen med et nyt test. Genbrug aldrig den samme test igen. Den medfulgte vejledning indeholder trin for trin anvisning samt en vejledning til at forstå resultaterne. Tak fordi du valgte ODA-Quick hurtig HIV-1 og 2 antistoffer test.